man producer. For vi kørte på til det sidste. Jeg lod dig gøre det selv på det seneste. Du ved at jeg kunne lære dig det meste, men du har været væk før jeg vidste. Ej, ej, jeg er ked for alt til det mindste. Og selvom at du ikke var den eneste, og vi kunne have lidt sex og så skændes det. Jeg kunne skrive en tekst om at miste. Ej, hvem havde troet vi skulle blive en dimension af helvede og paradis. Du ringer til min telefon, når det er sent. Jeg ser dig og tager mig til mit hoved, bare fordi hun er mig skøj, og hun gør mig sådan. Perfekt når jeg er med dig. Fortæl mig er du parat til sensommernætter med mig. Selvom vi går op og ned og til tid og til side, kan vi ikke modstå vores ting og det er hvad vi ved, ja. Hvem havde troet vi skulle blive en dimension af helvede og paradis. Du ringer til min telefon, når det er sent. Jeg ser dig og tager mig til mit hoved, bare fordi hun er mig skøj. Så for i nat. Og jeg kan ikke modstå når hun kigger på mig. Hun tænder mig for i nat. At vi unge dømmer i morgen er det glemme. Jeg husker det for i nat.